Halløjsa. Se noget lækkert. I dag spiller vi et custom... stop så! Et custom map. Et Rubber 2. Det synes bare, vi skal komme i gang. Bigre. Og lige før var jeg på 800 fps, indtil jeg optaget. Jeg kan se op i hjørnet. Hvad laver du? Der stod reset. Jeg vil se, om fails også kommer på mig. Au. Sorry. Hvor mange gange har jeg failet? Graphic fast. Nå ja, fast. Power saver. Se. Det der. Hov. You're bobbing off. Nej, nu lægger jeg. Max FPS, sådan der. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Oh no. What the? Ja. Har du set? Prøv at kigge op. Sejt. Fuck. Nej, det er meningen. Okay. Nice lavet. This lamp means the diamond have been found in the level. The lamp means this... Okay, den. Hvad? Den der lampe betyder, at vi har klaret banen. Den her lampe betyder, at vi har fundet diamanten. Er du klar? Ja. Hold det svært med speed på. Ja. Read me. Once push teleport. Okay. Vi skal stå på et eller andet tidspunkt, når den tæller ned. Og så skal vi se, hvor vi lander. Hvad står der her? Nej, det går tilbage til rummet. Er du klar? Nej. Jesus. Oj! Nej. Hvor godt lavet egentlig. Ja. Er du klar? Ja. Hop. Det skal faktisk lige siges, at vi gør det her med land. Ja. Satans! Ja! Jeg fejlede 2 gange. Ja, kasser. Ja. Jeg fandt kisten. Der chest. Nej! Du skal stå på den gule. Det er godt. Hvor fanden? Ui. Er det mig, der optager dig? Ja. Whee! Sagde han. Jeg kommer hele tiden til at rykke på mig. Den bane. Der bliver chatten bliver bare spammet, men du dør også de der 5, 4, 3, 2, 1. Og ja, man falder langt ned. Godt lavet, ikke? En 3 der. Fuck er du? Jeg er i spawn. Hvad der? Nice klasse, ikke? Ikke sjovt. Fik dig. Nej! Seriøst. Jeg går til næste level. Der står også, at næste level skal være færdig. Før man kan tage den næste. Hvad sker der? Au. Hvor gik du hen? Au. Find a way to search the button. Hvor fuck er du? Jeg hopper. Har jeg den ikke på far? Ja. Skal vi se. Jo, jeg har den sgu på far. Hvor fuck skal man? Hvor er du? Du skal bare hoppe ned. Jeg dør af det. Jamen, du skal hoppe ud over. Sådan. Du skal finde en vej ned. Nej, Andreas, jeg kan se dig. Så hop. Der er sådan et vand hernede. Nej! Eller, I kan godt se, hvem der er den bedste af os. Det er mig. Jeg har en fail på 9. Hold kæft. Jeg vidste ikke, hvad man skulle, og du løb bare fra mig. Du er bedste Battlefield, jeg er bedste Minecraft. Jeg har heller ikke spillet Minecraft i flere uger, rettet sagt. Nej! Hvor er du kedelig. Kom nu ned. Nej, jeg fejler! Kan man nu valgte det ikke givet. Jeg har bare kommet ned til banen. Point to me, på den ofte level. Okay. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Kun noget af det, hvis jeg... Det er bare typisk det her. Au. Nå, nu ved jeg hvorfor. Meget morsomt. Tak. Vent.
The black, den her knap giver dig hop og beskyttelse i 5 sekunder. Find diamanten i højre op. Woohoo! Wow. Hvad fanden har de sat den til? Okay, Jeg dør! Jeg dør. Nej! Ja, jeg landte! No. Det skulle jeg have optaget. Jeg er optager. Ja! Jeg døde ikke. Au. Ja. Hvor fanden er den lortediamant? Vi skal gå videre før... Vi skal have diamanten, før vi går videre, okay? Ja, I know. Okay. Nej, nu dør jeg. Nå, det er sygt. Jeg sætter den... Hvis jeg sætter den på peaceful, tror du så også, det virker? Hvad mener du? Det jeg siger. Fuck, lag. Et lille lag spike der. Nej. Åh, jeg dør. Yep, jeg dør. Jeg fandt ellers diamanten. Au. Pokkers. Jeg tror, man skal komme løbende eller sådan noget. What is this diamond? Helt oppe. Ups, jeg kom til at hoppe. Satans. Helvede patte. Jeg overlever. Yeah. Nej, jeg gjorde ikke. Så tæt på. Hov. Jeg dør. Hvorfor gør jeg altid det? Jeg kom til at gå ud med nu. Hvor er den fucking kiste? Nej, jeg dør. Jeg nåede lige at hoppe op, men så døde jeg, da jeg faldt ned. Åh nej. Final wedge. Fuck det. Satans! Vi går videre. Jeg gider simpelthen ikke det her pis. Jo, vi skal have den. Ellers vinder vi ikke. Vi kan finde den senere. Au. 3 fails. Jeg går videre. 16 fails. Nej! Jeg døde af min egen fail. Hvorfor? Jeg fandt kisten. Fedt. Den er Samt inde i midten. tag diamanten og put den i inner chesten. Okay, jeg kom til at tage den. Jeg har klaret den i mindste. Ja, hvor er der en ender chest ellers? Det burde stå på siden af... Hvorfor smadrer du det? Ikke for noget. Der du ser det slet ikke. Level 3. Fuck. Del 2. Del 3. Neo. Don't see the water. Vi skal altså vente på hinanden, Andreas. Nej. Jesus Christ! Hvad fuck er det? Jeg tror, du skal forestille en computer. Undskyld, det var ikke Ja, min... loadede ikke verden. Er du klar? Det er faktisk selve loading. Det er en bug. Jeg kunne se. Nå, okay. Jeg kunne se kisten. Hvad fuck? Der er sgu... Men fuck, jeg blev standset eller noget. We are the champions. Hvad? Jeg kan ikke se noget. Døde ikke. Jeg vil helst... Okay, sort var den der. Der. Kom så. Ja. Au, jeg har diamanten. Fuck dig, nu er jeg lige hoppet. Hvad? Døde du? Jeg videre. Du skal lige vente på mig også. Ja, det kommer jeg til. Jeg faldt ned. Jeg fejler så også et par gange der. Jeg gør bare ligesom dig. Hallo, prøv at se. Det er sgu da mærkeligt. Fuck. Nice lavet. Jeg går ind. Det er 4. Du skal også have mig. Nå. Det er... Fuck. Okay. Jeg tror... De her symboler betyder et eller andet. Er du klar? Nøgle. Ja. Jeg må godt stadig gå ind i banen, uden at du er med. Jeg skal bare ikke tænde den. Sådan her. Nå. Vi skal finde den rigtige symbol og komme igennem.
Seriøst? Okay, først er det den der, tror jeg. Det er lige meget, hvad for en der er. Okay, nej. Vi skal bare huske symbolerne. Der er ikke PvP på. Au! Du skubber mig ud! Nej, nu ramte jeg glasset, så det var dig. Undskyld, vi skal høre Andreas 2 gange. Det er fordi, vi sidder... Jeg åbner dør. Jeg kan bare ikke lide. Kan de høre mig da? Okay, jeg har fundet, hvor kisten er. Au. Okay. I kan godt se, hvem der er pro, ikke? Det er sjovt, jeg ender lige, når du kommer. Au! Gæld. Jeg kan ikke finde den først. Nemesis. Hov, jeg er tilbage i spawn. Nej! Customers was doomed by fall by soda. Daniel, hvad har du nu gjort? Jeg faldt ned. Daniel, er du klar? Ja. Au, du er synlig. Lad være. Er jeg? Ja. Forkert. Det er den samme, som jeg tog sidste gang. Okay, knap, den hopper jeg ikke på igen. Hvad er det, der standser mig? Don't know. Okay, det er i hvert fald her. Så, okay, nu ved jeg godt, hvor den er. Ja, det var her. Jeg Yes. skulle hvis det er kedeligt at se på, mens jeg dør alle de gange. Men så skulle jeg have optaget. Jeg har død 10 gange, du har død 26. Ja, der. Jeg kan ikke... Forkert snap. Jeg kan ikke huske, hvorfor en der er den rigtige. Au. Åh. Nå. Nej! Jeg fandt den rigtige. Den der. Nej. Nu har jeg bare glemt, hvad det var. Skal se. Jeg glemmer hele tiden, jeg skal derop. Jeg dør. Nå, okay, det hører jeg ikke. Andreas, må jeg TP? Ja. Ej, vent, jeg har dig. Nej. Jeg kunne bare ikke klare den her. Nej! Det var her. Man skal op gennem lavaen. Det der er så sindssygt. Hvorfor? Jeg skulle... Au. Hvad lige? Hvad? Er jeg død? Nå, jeg mistede det. Nå, det er her, man skulle. Au. Au. Gider du lade være? Med hvad? Du kommer til. Undskyld. Jesus Christ. Au. Au. Jeg dør. Au. Det er skide svært, det her. Ved det. Au. Det er noget med, at du skal gøre... Shit. Satans, jeg nåede næsten op i lavaen. Fuck. Satans! Jeg så den i røg. Der hvor du dør. Skal vi ikke bare vende tilbage, når vi har fundet ud af det? Jo. Eller skal vi bare lade være? Vi lader være. Så siger han, jeg kan også se. Og her dør. Kom. Blå. Den var her. Nej, så tæt på. Jeg tror lige, jeg kunne. Vent på mig. Du skal vente. Det er et træ. Jeg ved det. Det stod der. Og det læste jeg så også. Jeg vidste godt, jeg vidste bare ikke lige sådan her. Nå, der er vandet. Okay, jeg var der rigtig inde. Forstår du den? Inde. I må undskylde, jeg er så lortet. Au, stop. Jeg vil ikke gå til PvP, jeg har makro. Jeg har glemt at slå min makro til. Det skal man ikke kun Logitech. Nå, det er fordi, jeg har opdateret programmet. Der står vi jo dømt til døden, fordi vi slog hinanden. Satans. Ja, det er så jeg ikke kan klare den. Jeg er jo også din idiot. Hvorfor kan jeg ikke?
Fordi jeg bruger makro. Tak, Andreas, for skubben mig ud, så jeg lige kunne ramme ordentligt. Nogle af gangene. Jeg fik den! Satans! Satans! Jeg har speed til et eller andet mærke rundt. Da, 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 da. Hvad fuck er det, vi skal? Na, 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 Okay, Dan, kan du se, hvad vi skal? Er det parkour, eller hvad? Fuck, jeg bukker! Du kan se filmen, Andreas, med efterhold. Det... Daniel? Og jeg har fundet et nyt bug i Battlefield. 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 Jeg vil lige optaget 3 episoder, eller sådan noget. 2. Nej, 3. 2. De sidste 2 vi ikke med. Shhh. Jeg fandt den sorte ting. Er du stadig i gang med at falde ned? Ja! Yeah! Shut up! Jeg var klar. Nå, det er vandet. Ej så. Shut up, Andreas. Fuck, nej, lag! Fuglerede. Hvad fuck? Hvad er græsker? Look at pumpkin. Nå, jeg skal følge. Nej, Andreas, er det ikke først mit navn, så dit navn for at komme ind til dig? Først dit navn, og så mit navn. Okay. Først det navn, du vil TP fra, eller der skal TP's til den anden. Spastatur. Spastatur. Den der. Det er en, vi skulle derop. Lad være. Du slår også mig i makro! Nej, jeg vil ikke ned! Nej! jeg er stadig i live. 2 sek. Jeg skal lige slå makro til. Au. Det er godt, de ikke kan se, hvad jeg sidder og laver nu. Au. Ja, jeg er nede. Jeg kan simpelthen ikke klare det her map. For jeg fuck, jeg er noob til det her. Fuck en kæmpe bænk. Er vi myrer, eller hvad? Okay, Andreas? Mark. Altså, seriøst, din undskyld. Jeg har aldrig prøvet sådan et dropper før. Det dropper. Mm. Whee! Så må vi op. Det er herovre på den anden side. Jeg har fundet den sorte. Med den blå blomst har jeg fundet ud af. 19 fails. 41 fails. 19. Jeg vil være god til det her. Whee! Au. Vi skal prøve etteren bagefter. Nej, det tager vi ikke bagefter den. Jeg vil gøre. Daniel. Vi optager den her først, og så optager vi... Jihu. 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 Du skal op i fuglereden, har jeg fundet ud Lad af. os prøve at se filmen. Jihu. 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 Hvor er du? Hvad fanden? Jeg sætter bagefter. Skide sjovt. Ja, som I sikkert har fundet ud af, så er vi faktisk brødre. Ja. Der var spindelvæv der. Du TP'er bare, hvis Nej! du kan, ikke? Satan, så sæt på. Ja, jeg kan komme op på bordet. Nice. Satans. Jeg er enig. Nej. Nej! Jeg tror lige, jeg faldt ned. Jeg selvfølgelig gør det. Nej! Jo! TP. Hvor er du? Au! Nej! Jeg kunne klare være. Au! Nej! Satans! Det er en... Hey, der er en fugl. Ja, er den ikke deroppe? Ja. Ej. 2 liv. Nej, jeg kan ikke komme ned. Eller hvad? Tak. Hvor fuck er du? Jeg er her. Hen ved Pumpkin. Pumpkinen. King. Altså Du er kongen. pumpkin. Ken. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Au. Pas på, der er spindelvæv. Det har jeg overhovedet ikke set. Haha. Jeg hjælper dig ud. Makro! Nej, jeg vil ikke ned! Makro! Ud af kanten, ud over kanten.
Jeg ved, at jeg sidder fast. Stop så! Stop, sagde jeg! Stop! Ja, jeg sidder fast. Jeg har ikke noget at Jeg lave. laggede lige. Det er fordi, vi brugte så meget makro, og min computer ikke kunne følge med. Stop. Undskyld. Vi skulle lige stå lige. Det er det, du plejer at sige, jo. Shut up. Whee! Det skulle da ikke. Er det en... Hop over her! Hop over her! Hop over her! Ellers skal jeg... Der skete der det, som jeg gjorde før. Hop. Vi er på bordet. Er det en drikkedunk eller hvad? Er det en burger? Det er en quote, din Der er en idiot. mælk. Jeg vil finde, hvis der var en knap, og sådan, så der kom mælk ud. Ja. Det lyder altså sejt. Daniel, stop. Nej. Du larmer. Det må tage lang tid at lave det her. Ah, sådan her. Det er parkour, Nå. tror jeg. Okay, jeg kan ikke Kan finde du ud ikke af noget det. parkour, eller hvad? Satans. Satans. Nej, jeg failede. Nej! Ui. Na. Er du sikker på det parkour? Nej! Idiot! Au, lad være. Okay. Er der ikke en kniv? Nej! Hvad fuck? Kan du ikke finde noget parkour? Daniel, Hvad? idiot, hoppede du lige ned? Ja, hvorfor? Du skulle blive deroppe. Det skulle da skide nemt. Hov. Du kan slet ikke finde ud af det. Nej, det var så ikke parkour. Nej, så laggede jeg. Hvad fuck? Nej, du kan ikke komme op længere. Okay, vi er virkelig, virkelig blinde, Daniel. Hvad? Så vi har fandt. Nå. 3 diamanter. I believe I can fly. Jeg har også en diamant. Selvfølgelig, døde jeg. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and Happy New World. Daniel. Hvad? Enten er du for hurtig, eller så er du for langsom. Men det er sommer. Jeg er for tidlig på den. Au. Nej, jeg tror bare, du er meget langsom. Drift er jeg ikke. Vi har været over halvdelen af året. Det ved jeg godt, men du er stadig for langsom. Nej! TP, hvis du gider. Og jeg skal igen. Hvorfor? Hvorfor? Seriøst? Det er godt lavet, det der. Vi har sgu da fået... Nå, det var den, vi ikke kunne. Vi er nået til level 6. Hvad lavede du, Daniel? Fuck dig. Du fik mig til at TP tilbage. Hvor jeg havde... Nej, hvad fanden er det her? Nå, det er en baby i en mors mave. Nej, jeg... Nå, nej. Jeg har set et billede. Det er en eller anden film eller sådan noget. Med en tyktarm. Jeg tror, det er rumvæsen eller sådan noget. Nu er det nat. Nu er det dag. Okay, Det er virkelig svært. var det så mig, der TP'ede? Nå, ikke derfor. Hvorfor? Nej. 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 Hvad er der? Ramme øret. Det var altså ikke der, man skulle ramme. Jeg forstår ikke, hvor vandet er. Det er ved siden af hovedet, opdagede jeg. Jeg hader det der bræk. Det er nede i hånden. Det mest irriterende er, at du ikke kan se, hvor du sådan de sted er. Au! Nej! Satans! Ramme det sådan. Du kommer her, gør du. Ah! Du kigger i luften. Nice! Nej! Ja, jeg landede i edderkopspændet. Det begynder bare at være træls, det her. 15 sekunder endnu. Nej! Du kan bare TP til mig. Det var det ingen, der så. Jo. YouTube. Oj. Vil du close for serveren? Så det var mig. Idiot. Jeg kom til at gå ud. Vi er nu tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og nu har jeg fået til at dumme loot igen. TP, COSM 28. LOL. Jeg kan stadig skrive. What? Fuck. Satans!
Nej, jeg TP'ede til dig der, så jeg fik ikke det der en afgave, eller hvad det hedder. Spil med. Hvad hedder nej. Jeg har fundet ud af, hvor diamanten er, så det er i hovedet. Spastatur. Så tæt på. Au. Au. Stige. Nede i hovedet. Så. Kravle, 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 kravle. Jeg må undskylde, hvis jeg puster mikrofonen. Jeg tror nemlig, jeg gør det. Og der er den. Så hvor langt kom du lige derover? Jeg har fået den. Hallo, jeg har fået den. Fuck dig! Whee! Kuk. Fuck, hvor er du dum. Jeg hjælper dig ud. Hvordan kan du komme over den? Jeg var vildt god til parkour. Au. Idiot. Brain. Hjerne. Vi skal bruge noget, du ikke har. Satans! Hvorfor kan jeg ikke? Jeg fandt kisten. Er der edderkopspind i hjernen? Eller er det bare mig? Nej, det er sådan hjernen. Det der ting. Så tæt på. Lad være med at slå. Lad være med at slå. Du fatter bare ingenting. Det der så jeg ikke. Den er flyttet ret langt, siden jeg ikke gjorde noget andet. Andreas, sker der noget bug på mit hoved? Nej, jeg kan ikke se Hvad det. fanden? Jeg har ikke gjort noget! Okay, jeg kunne ikke se helt, hvor jeg var. Andreas, jeg gør sådan her. I måde skal vi se alle de irriterende, men det er skide sjovt. Jeg er syg. Au. Au. Kan jeg overhovedet ramme dig? Au. Jeg er en julemand, jeg er en julemand, jeg er en julemand, jeg er en julemand, jeg er en julemand. Jeg har fundet kisten. Ja, jeg ved også godt, hvor den er. Okay. 39 og 64. Jeg løber i en cirkel. Nej. Kom så. Ja! Jeg fik den. Wow, prøv at komme ned. Er det spooky? Nej, det er sejt. Jeg Jeg fik... fik... i dag. What the... Sejt. Hvad er der? Jeg landede i noget spil nu jo. Så. Kom så. Satans, jeg sidder fast igen. Nej, parkour. TP. Lige om lidt. Det er virkelig sejt lavet. Okay, jeg TP'er. Jeg har næsten ikke klaret nogen af banerne. Fuck dig. Jeg har næsten ikke klaret nogen af banerne, Andreas. Det er ice parkour. Daniel, på grund af det, jeg kunne se for dig, så døde jeg. Så hopper vi bare ned. Ui. Okay, det der var fejl. I believe I can fly. I believe I'm touch the sky. Hvad? I believe I can fly. Seriøst? Au. Jeg troede, det var vand. Jeg tror også, der var et eller andet. Au. Au, stop. Jeg havde min makro på 0, 0,6. Kunne det altså virkelig holde øje? Nej, ikke det. En chest. Shit, men er hurtig. Nej. Farvel, onde verden. Nej. Woo. Au. Nej. Altså. Kæft, det er svært. Og jeg løber. Synes du, det er svært, Andreas?
Ja. Jeg kun fældet en gang på den her bane. Nej! Anden gang. Haha. Ja. Jeg døde 71 gange. Okay, er det mig, eller kan jeg ikke se den sorte ting? Daniel. Jeg tror, jeg har fundet ud af det. TP til mig. Nej, det er sjovt, den her bane. Whee! Jeg har fundet ud af, hvor den er. Til kisten? Ja. Det har jeg vist lige siden jeg kom ind på banen. No! Nej! Seriøst, Daniel? Det går virkelig godt. Nej! Okay, jeg har fundet ud af, at man ikke skal hoppe. Let's see me rollin'. Ja. Ah! Nej! Ja, ja. Whee! Nej, hvad fanden laver jeg? Jeg faldt krystallen. Nej! Ja, Andreas! Nej! Jeg kan ikke styre Jeg mig. offrer mig for det. Jeg tror ikke, der er særlig mange, der kan se den her, Andreas, fordi jeg dør så mange gange. Jo. Jeg er ikke så god til sådan noget her. Vi skal bare skrive fail foran. Nej! Au. Jeg ved ikke. DK failer. Nej, den. Fail, og er der fail. Okay, det kan den også hedde. Og jeg har diamanten. Fuck, jeg har meget speed på. Whee! Yo! Jeg mistede det igen. Lad være med at TP til mig. Det er så nice ud, det der. Altså, den skal sgu da hedde Doom.dk failer for meget. For vildt. Ja. Det snakker vi om, når vi uploader den. Ja. Kom nu! Nå ja, vi søger faktisk intro. Hvis der er nogen, der gider lave til os. Det er sikkert, vi tager den. Jo, Nej, måske. Hvorfor? Hvorfor dør jeg? Hvorfor? fordi du er noob. Ligesom mig. Au. Nej, jeg overlevede. Og det skal ikke bare være sådan, hvor navnet bare står, og så går frem og tilbage med kameraet. Det er sådan kraftigt med grimt lavet. Ikke for at nedtrykke på nogen, men... Andreas! Hvad sker der? Hvad laver du? Jeg er bugget. Plan not fund. Sådan der. Hallo? Hvad fuck er det her? What? Hvad fuck var det? Beetlejuice. Beetlejuice. Fuck? Beetlejuice. Hvad fuck er det her? What the... Vi skal ramme den. Så tæt på. Hvad er det, vi skal ramme? De der ting. Jeg stiller mig hen ved den røde. Jeg har en god fornemmelse af det. Det er det der, man skal. Jeg har faktisk fundet ud af noget. Hop. Nej! Jeg nåede igen til den røde. Satans. Nej! Kom til at gå ud igen. Og dø. Ja, jeg fik den med den sorte. Hvad fuck er det, jeg skal? I don't know. Okay, nu har jeg det ikke længere. Jeg dør. For vildt. Det er den bane, jeg skal klare. Jeg har ikke klaret næsten nogle af banerne. Okay. Jeg spiller etterne. Jeg håber, den er i hvert fald nemmere. Hvorfor døde jeg der? Så tæt på. Jeg gider ikke hjælpe med længere. TP til mig. I må altså meget ud. Nej! Jeg gider ikke mere. Nej. TP 2 der. Spastatur! Nej, så tæt på. Så...
Jeg har fundet, hvor man skal. Jeg kan ikke. Nej, så tæt på. Skal vi ikke sige, det er nok for nu? Nej, vi filmer den helt færdig. Jeg er sur lige nu, Hvorfor er du det? fordi jeg kommer til at hoppe. Au. Hvad går det her ud på? Du skal bare være et eller andet, der kigger. Daniel, jeg ordner det her. Jeg ved, hvad du skal. Jeg har lige fundet ud af det. Kom så. Ja! Lad være med hop. Lad være med hop. 2, 1. Nu må jeg godt. Lidt hjælp. Nej. Jeg er sur lige nu. Jeg fik den, og så dør jeg. Okay, sekund 0, altså det der med 0 og sådan noget, det gælder fandme også så. Man kan ikke ødelægge blocks. Nej, vi er venture, din idiot. Whee! Disco. Lidt hjælp. Nej, det er min jeg vil ikke. Daniel, jeg har fundet ud af noget. What? Eller hvad? Nej, lige meget. Glem det. Nej, jeg stik derinde. Der har jeg været. Nej, men du kan gå... du kan gå hele vejen rundt for at finde den blå. Jeg er lidt sikker på den her. Så der. Jeg har set kisten. Ja, jeg har ligesom taget den, Daniel. Fuck dig! Der. Hallo? Sådan der. Web. Nej, LV. Hvor er du henne? Jeg er i den næste bane. Jeg venter. Hvorfor ser du ikke det før nu? Hvad er den der? Web. Satans. Au. Hahaha. Ah! Jeg hader edderkopper, de er klamme. Klamme, ulækre, de er ulæks. Som en pige, som siger nej. Søs. Jeg siger alt forkert. Hvad laver jeg dog her? Nå. Jeg skal se at stille mig på lovstolen. Er det ikke bane 8, vi er i? 10. Er du sikker på, at vi er bane 10? Ja, det står der. Jeg ved så ikke, hvor mange levels der er. Har vi fundet diamanten og til alderen til en 1? Ved jeg ikke. Tøs. Øj! Lortet hedder kop. Vi fejler forbi. Mhm. Jeg klarede ikke engang den første. Nej, ikke igen! Au. Så tæt på. Au. Juhu! Hvor er vandet overhovedet? Jeg tror ikke, jeg gider det her mere. Vandet? Hvad fanden mener du med vand? Det man skal lande i. Er der vand? Er der det? Der er noget, man skal lande i jo. Nå nej, du skal bare komme forbi. Skal vi ikke bare stoppe for nu, og så... Jo. Ses! Ses! Jeg skal lige dø en enkelt gang. Vi ses. Ja.